Jeg hedder Linette Ørskov, jeg er 25 år, og jeg kører i en BMW 320 Diesel fra 2011. Det er en lækker bil, synes jeg. God kørekomfort, og der er jo automatgear i, og navigation og soltag, og der er mange lækre ting ved. Når man kommer ud i den, så er det ligesom noget, man tager på. Det er noget nyt, og det er noget lækkert. Som hvis jeg tager en ny kjole på, eller noget nyt sådan, det er noget nyt og noget lækkert. Altså, den har nogle maskuline ting, men jeg synes sådan, formerne synes jeg faktisk er meget feminine. Jeg kan godt lide den, jeg synes, det er et lækkert design. Jeg er nok den pæne type, men altså, jeg synes, at accelerationsevnen i den er effektiv. Man kommer hurtigt frem i den. Jeg synes, det er rart, at når man kommer ud på værkstedet, at man kender folk. Jeg føler, at de har sat sig ind i, hvad det er for en bil, jeg har, og kender mine biler, kender mig som kunde. Fordi det giver en tryghed, at mekanikerne og værkførerne kender min bil og kender BMW.